Virksomheden Tiny Mobile Robots i Malling har netop vundet en gazellepris i den såkaldte fremstillingskategori. Og det skyldes først og fremmest denne lille maskine. En satellitstyret optegningsrobot, der har gjort livet nemmere for Jan Holmgaard, der har ansvaret for banerne hos den amerikanske fodboldklub Aarhus Tigers. Den hedder Uwe. Hedder den Uwe? Ja. Et kæledyr. Jamen, det er jo min lille ven. Altså, jeg siger, det er jo min lille hund. Mød her Jan Holmgaards bedste ven. Når folk kommer og lufter deres hund, hvilket de ikke må, så jeg griner lidt, fordi den skider ikke på græsset. Det gør deres. Smide maling på. Siden han fik sig sådan en, Min 3. sæson, jeg skal i gang i. har det nemlig lettet hans frivillige arbejde som opstregningsmand Og det er mig, der kridter banen op. en hel del. Herude i starten. Hvad sker der nu? Jamen nu, jeg ved ikke. Nå, han driller. Det var jo sådan en hadeopgave, fordi den tog jo de der 5-6 timer for 4-5 mand, ikke? Eller 6 mand nogle gange. Ved et tryk med en knap kan han nu optegne banen til amerikansk fodbold hos Aarhus Tigers. Og nu kan jeg jo sætte mig ind og drikke kaffe reelt. Altså det kan han på en helt almindelig dag, hvor vi har stævnet ham til at kridte en lukket bane op, der har lidt en del under regnen. Så bliver banen meget blød, og så fortæller den mig, at den gerne vil lige have en hånd. Nu kommer den imod dig. Ja. Bag robotten står Aarhus-virksomheden Tiny Mobile Robots, Og det hele kører rundt i systemet og kommer ud af dyserne hernede i bunden. der har vundet en gazelle, Fordi vi over de sidste 4 år har vækstet med mere end 100%. og nu også er blevet kåret som fremstillingsgazellevinder i Region Midtjylland. Der er et kæmpe behov i markedet for opstregningsrobotter. Der findes kun 4 virksomheder i verden, der kan lave det, og de 3 af dem ligger i Danmark. Så klikker man på juletræet og trykker start. Robotten derhjemme på græsplænen kører bare frem og tilbage i et eller andet kaosmønster. Den her skal køre med en præcision på under 1 centimeter. Virksomheden har fundet et behov hos de mange foreninger, der savner frivillige hænder. Det er sådan nogle opgaver som opkridtning. Det vil man gerne have robotter til at tage sig af. Det er dog ikke et problem for Aarhus Tigers, så længe de kan låne de 2 hænder, der sidder på Jan Holmgaard. Det er meningen, vi skal være flere om det. Men jeg har bare sådan lidt... Jeg går faktisk rundt her lidt og holder øje med den og snakker med folk, der kommer forbi, fordi de er jo meget nysgerrige for sådan en robot der, fordi det er jo nyt, altså. Nej, her sidder Jan Holmgaard på robotteknikken. Så jeg kan godt lide det. Jeg elsker det faktisk. Uwe gør, hvad han beder ham om at gøre. Jeg har faktisk en hund. Den lyster ikke altid. Det gør den her. Den gør alt, hvad jeg beder den om. Også når ordren lyder, at ønske spillerne glædelig jul. Og så får man ros af alle spillerne, der kommer, når de kommer og skal spille i weekenden. Det er dejligt.